prøv lige at se en fisk, mand. Er du ved dyret? Fuck, den er stor, mand. Nøj. Prøv lige at dyrke det der. Hvad? Nej. Ja, fisk. Øj, den er stor, mand. Skal du have, jeg skal slippe fisk? Jamen, hvor mange arme tror du, jeg har? Giv mig kameraet i munden. Giv mig skrubben i munden. Kom. Ja, mand! For helvede! Yes. Jeg var en ny en. Skide godt. Damn. Cola er kun. Klar. Kæft, det ser lækkert ud, mand. Så ramte vi altså dag 5 her på Gotland, og velkommen til del 2 af den her Gotlands ekspedition, hvor vi jagter den her helt store drømmefisk. I den første video, der lykkedes det os altså ikke at få den her helt store fisk. Vi fik nogle rigtig flotte fisk, og vi havde rigtig meget action. Noget rigtig godt fiskeri, men det har altså ikke lykkedes os endnu at fange den her helt store fisk. Så de næste 4 dage, der fisker vi stadigvæk her på Gotland efter drømmefisken. I dag har vi super lækkert vejr, solskin, lige lidt vind på, og vi er kommet ud til en plads her, hvor vandet det altså bliver varmet op, så vi har store forventninger til i dag. Skal vi ikke bare komme i baljen og se, hvad der sker? 4 dage var gået, fiskene var mange, og oplevelserne endnu flere. Men den ene fisk, som vi drømte om, den manglede vi stadig. Solen begyndte stille og roligt at varme vandet op langs kysten, og troen på den helt store havørred, den voksede. Vi havde på fornemmelsen, at det kun var et spørgsmål om tid, før det ville ske. Og den fornemmelse skulle vise sig Der er godt nok en mørk kant herude, rigtig. Hvor det lige dropper. Så er det bare lige at finde dem. Ja. Ja, den er god, mand. For satan. Den føles tung, mand. Men jeg tror, det er en falder. Den er sat med tung. For satan da. Det ser eddermame med skrald. Kommer den ind her. Nøj, den er stor. Nøj, den er blank, tror jeg. Nøj, den er stor. Fuck, mand. Nøj. Prøv lige at dyrke det der. Hvad? Nej. Nej. For satan, mand. Den vil til havs igen. Hvad? Nej. Fuck, mand. Nej. Nej. Det her, det er fisken, mand. Den er kæmpe. Ja.
Nej, mit hjerte, jeg skal bare ikke hen over de der lave sten der. Ej, fuck, den er stor. Nej. Det er en 70'er. Kom. Ja, mand! For helvede! Kom nu! Den er fin. Den er sgu nok omkring 70. Nej! Fandme fin. Nej, den er god, mand. Ja! Ja! Der kom der altså en rigtig god fisk i nettet her. 71 cm. Fuck, det er fedt. Den fejlede sindssygt, den her. Klar til at gå nu. Yes, man! Sådan! Det var fandme en lækker fisk. Det var bare lige ud, var det ikke? Det sagde bare skrald, det gjorde det. Var det ikke bare lige ud? Jo. Det huggede også langt ud, var. Ja. Jeg troede først, det var en falder, fordi den stod bare stille. Ja. Fuck, man, jeg er lige helt... Det forstår jeg godt. Du tager da bare din tid. Så fanger jeg lige en mere. Okay, nu skal jeg fisk. Jeg skulle altså lige til at lave en video. Der er ingen stor til din. Ej. Fuck, man. Og så kan jeg lige nette den her for dig. Det er et fint fisk. Ja, for satan. Det var ikke lidt. Jeg tager den bare. Okay. Du kan bare lige tage en snap, så du det. Oj, følger, kan du? Nej. Tillykke, mand. Ja, tak. Var det godt? Den fejlede fandme godt. Fedt, mand. Også dejligt med nogle bimlinger. Eller dejligt, at det ikke længere er bimlinger. Først til at starte med der. Så er en på 35, Ja, måske 45, så 50, og så kommer den her. fucking fedt. Det er ligesom det skal være. Yes. Det gode fiskeri ville igen ingen ende tage. Endnu en gang stod vi midt i et fiskeri, som vi aldrig kommer til at glemme. Oj, der følger. Jeg kunne se det langt ude der. Det føles næsten som om, at alting gik vores vej. Men som man siger, højt at flyve, dybt at falde, og fra det ene øjeblik til det andet, gik jeg fra at være helt ovenpå, til at ramme bunden totalt. Ja, fisk. Oj, nøj. Oj, den er stor, mand. Fuck, mand. Mand. Net. Fuck, mand, den er stor. Nej. Oj. Nej.
Nej, nej, nej. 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 Nej, nej. Nej. Ja. Det var sådan 5 kilos, den der. Fuck. Nej. Nej, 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 nej. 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 Nej, krogen er helt intakt. Så du ikke, den hoppede fri af vand, der var krogen? Oj, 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 den er stor, mand! Fuck, den var stor, mand. Ja. Nej. Nej, nej, nej. Fuck, den var stor, mand. Den var så tyk og så blank, og den var så vild, den der. Jeg kunne bare mærke med det samme, da den huggede der, at det var fuck en god fisk, mand. Evigt ejes, kun det tabte. Den her fisk, det blev en af dem, man aldrig glemmer. En af de fisk, man bliver ved med at snakke om, længe efter at turen er slut. Alle, der fisker, kender den her følelse. Man spiller fighten igennem, igen og igen. Var bremsen sat for hårdt? Var krogene skarp nok? Kunne jeg have gjort noget anderledes? Svarene, dem får man nok aldrig. Og det er det, der er charmen med fiskeri. Nogle gange vinder man, og andre gange, der vinder fisken. Men heldigvis, så varer skuffelsen aldrig evigt, for man er altid kun ét kast fra en ny chance. Ja, fisk. Fisk. Øj, den er god, den her. Øj, den er stor, den her også, mand. Fuck, hvad sker der? Men den er slet ikke i nærheden af at være lige stor, som den jeg mistede før. Øj. Er den stor, den I har, eller hvad? Ja, okay. Nå, det var quick release. Jamen det var, jeg pressede den bare, jeg skulle bare have den ind. Det var sådan en 60'er også. Er det det? Har du haft fisk? Sygt. Der er sat med sild i karret her. Fuck, den er god, den der frem. Nøj! Nøjs, den er stor. Fisk? Oj. Hansen, det her på. Ja. Er du klar? Filmer du? Ja. Fik jeg sat krogen i min jakke. Få krogen ned i! Få krogen ned i! Læg det tilbage. Ej, det går fuldstændig agurk, det her. Øj, nøj, den er stor også, den der. Ja. Ja, hvor har vi et målebånd? Min lomme. Jamen, så er du nødt til at tage kameraet. Ja,
Det kan jeg jo ikke, jeg sidder med en fisk. Nå ja. Jamen jeg kan ikke, altså, jeg har ikke nogen arm fri. Ja, nede i den brystlommen der. Den her. Ja, lyn op, men jeg har alt muligt andet deri. Den er i den anden. Lyn op igen. Jo, men det kan du ikke. Her, lyn op. Kan du ikke lige holde den lidt? 2 sekunder. Jeg leder efter. Målbånd. Her, vi har Ja. et der. Du skal måle. Kan jeg ikke, jo. Jamen, det kan du sgu da blive nødt til, mand. Jeg sidder... Jamen, altså- Skal du da have, jeg skal slippe fisk? Jamen, hvor mange arme tror du, jeg har? Giv mig kameraet i munden. Giv mig strømmen i munden. Okay. Jeg har. Koncentrer dig om din fisk. Ja. Den er 70. Den har hørt. Det er godt. Hvad? Jeg sidder nu igen. Vil du føle, eller hvad? Det er fuld trip, det her. Er du klar? Vent. Ja, kør. Okay, Mikkel, jeg skynder mig. Jeg skal bare lige have den her fucking krog ud af det. Nej, tag nu nettet. Tag nu nettet i stedet for. Den er klar lige lidt. Bare 2 sekunder, så er der. Det er krog ud. Nej. Det er jo fuld kaos, det her. Ja, for helvede. Sådan, gutter. Nej. Det er jo vanvittigt, det her. Øj, den er tyk også. Ja. Jeg får det stået. Ja. Mikkel op med det net der. Det er jo sindssygt, det her. Jeg skal lige over på den anden side. Det var 70, Mikkel. Sådan der. Hej. Ja, tak. Sådan. 61,60 er det. Bare fisket ned og taget bilen og kørt op igen til parkeringspladsen. Prøv lige at overveje det her træk, vi lige har taget. Altså, hvem har fået hvad? Jeg har fået 5. Jeg har fået 4, 2 over 60. Jeg har fået 5 og 2 blankfisk over 60 og en fallert på et godt stykke op i 60'erne. Det er jo vanvittigt. Jeg har fået en ny PR på 70. Og jeg fik en på 71, og så den der falder der. Og så mister jeg et ordentligt lokum. Men det er jo fuldstændig sindssygt. Altså, det er jo helt vanvittigt. Ja. Nu skal vi fandme over have en pølse. Det trænger vi til. Og en øl. Ja. Det tog sgu da ikke lang tid. Den er satme da fin. Øj, ja. Stærkt. Skal du have hjælp? Ja, tak.
Yes. Afsted med den. Sådan. Stærkt. Tak. Nå, gutter. God start. Det må man sige. Ja. Det er sat med en lille bimling der. Ej, for helvede da. Ja. Eller hvad? Eller var det bare tang? Det er sgu ikke til at vide. Nå, nu har vi fisket første plads her fra morgenen af, og vi har fået nogle fisk og så videre, så det er egentlig rigtig fint. En enkelt god fisk på lidt over 60 til Jakob. Og ellers nogle småfisk. Men jeg tænker lige at benytte lejligheden til at sådan lige at vende med, hvad I synes, der er, hvad kan man sige, den rigtige ting at gøre, når man kommer hen til en plads, hvor der i forvejen står lystfiskere og fisker. Hvad er det mest rigtige at gøre? Fordi 2 gange på den her tur her, der har vi altså oplevet, at der er folk, som er gået ud 50 meter foran os, lige i den retning, som vi skal fiske. Det synes jeg personligt ikke er i orden. Man kan det mindste lige spørge, hey, hvilken retning fisker I? Er det okay, vi starter herhenne? Det synes jeg, vi skylder hinanden som lystfiskere, at man har den, hvad kan man sige, respekt. Jeg er med på, at man ikke kan have særeje på naturen og på pladser osv. Men jeg synes virkelig, vi skylder hinanden at være bedre til ligesom at vise hinanden lidt respekt på den måde. Men det var nok her for det her lille sure morgenopstød. Skriv lige din mening nede i kommentaren. Det kan være, at du har en helt anden holdning end jeg, og det er selvfølgelig også i orden. Men nu klipper vi til noget fed fiskevideo i stedet for. Nå, det er derude, der tog dem. Øj, der var fisk. Der var sat med nap der. Ja. Øj, den er god. Og det er også langt ude. Øj. Den er god, den her frem. Den er sådan 65'er. Net. Nej. Ja, tak. Sådan, mand. Yes! Ja. Den er god, den her. Okay. Ja. Hold da kæft. Ja, den er ikke kæmpe. Ja. Ej, for den ruller sig rundt, mand. Kom så her. Ja da. Øj, den er også flot, mand. Skal den der på 80, den skal komme nu. Øj, der var kraftet med hug allerede. Ja. Den er kun lige ramt vand derude, jeg kan se vivlen. Ja. Ej. Nej, det kan ikke have været fisk, det der. Nej, det der var fisk. What? Det er fisk. Der må være en steam derude så. Så du det? Ja, så du ikke herinde foran, der hugget det igen? Den havde kun lige ramt vandet, så var der fisk på. Og så rev jeg ind, så tænkte jeg sådan, ej, det er sten eller et eller andet. Og så huggede det herinde igen.
Jeg fik ikke lige helt ramt der, hvor jeg ramte før. Længere til højre eller venstre? Lidt længere til højre. Det er løgn. Det er et dårligt tidspunkt. Det er anden gang, det sker i dag. Nej. Du døber det op i altså, hvordan kan den bare flyve af? Det var ikke engang fordi, jeg var nok alene. Det er så sygt, det der. Du skulle ikke bare knække. Hold kæft, jeg griner, hvis jeg får en på nu. Det gør du da. Det har du aldrig nogensinde set. Ja, nej, der var fisk derude. Det er rigtigt. Ej, kom nu, mand. Ja, der var den. Ja. Ej. Der står en steam derude. Det er som om den bare... Ja, fisk. Ja. Ej, ikke ud med den sten der. Fuck, mand. Jeg vil lige være overvejet at putte 23 grams på. Ja. Det tror jeg skal gøre det. Er du klar? Ja. Nu kører vi! Det skulle vise sig at blive en morgen, hvor der for Nikolaj og mit vedkommende var fuldstændig stille. Vi fiskede morgens første plads under perfekte forhold, men uden så meget som en kontakt. Kastene blev flere, men forventningen begyndte langsomt at falme. Og netop som vi begyndte at tænke over næste træk, så ringede Jakob med en opdatering fra hans morgensfiskeri. Nå, bliver det? Jamen, Mikkel han kom på de 70. Det er da løgn. Nej, det er fredag. Fuck, hvor fedt, mand. Ja, så det var godt, vi blev sat af ved 70 meter. Ja, sådan, mand. Ja. Så har jeg smidt en fisk, der også var over 65. Jamen, vi kommer også derud af nu her. Okay, har I benene på nakken, eller hvad? Nej, vi står stadigvæk ude i vandet, men altså jeg ved ikke, hvor meget mere vi fisker lige her i Wien, fordi vi har ikke rigtig mærket noget. Nej, okay. Jamen, det er bare i orden. Du ses vi jo derinde af. Det er godt. Knæk og bræk. Hej. I lige måde. Tak, hej. Mikkel har sgu fået en 70'er. Efter den melding fik vi hurtigt benene på nakken og satte kursen mod de andre, som fiskede omkring 1,5 kilometer længere nede af kysten. Det blev en rask gåtur, men det skulle vise sig at blive alt andet end kedeligt på flere måder. I hinanden. Fuld ind i den der kasse. Gør der? Prøv at se øjnene. Ja, det gør der sgu også. Nej, det gør der ikke. Jo, det gør det. Er det ikke øjnene, man kan se der? Nej, det er der, hvor den det er sat med en syg ule. Ja, okay. Jeg kan godt se, at jeg kom tættere på. Hey! Der skulle lige en gummimand der. 2 gummimænd. Vil du have dem? Tag dem med til Bomand. Jeg synes nok, jeg havde et hug derude. Jeg synes nok, jeg havde et hug derude, men jeg vil ikke lige sige noget, fordi jeg troede, det var en sten. Det så godt ud, den kom bare hen over stenen her. Oj! Oj, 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 oj. Hold da kæft.
Ja, det kan jeg godt forstå. Skal jeg fiske, eller skal jeg... Nej, jeg tror, den er stor. Jeg kan godt lige se den først. Ja. Den er stor. Den er kæmpe, den her. Og for satan. Sådan frem, mand. Nøj, den er god. Den går bare tung. Ja. Nej. Fuck en fisk, mand. Og så? Ja, jeg sætter altså lige stangen her. Ej. Prøv en lidt. Jeg sætter den lige herned. Ja, bare fisk den lidt. Nu kommer den. Ja. Nøj! Ja, den er i hvert fald 70 da. Sådan, mand. Den er tyk. Endnu en fantastisk havørred på den rigtige side af det magiske 70 cm gled sikkert i nettet. Havde du sagt til mig inden den her tur, at vi ville opleve en dag med 2 havørreder over 70 cm, så har jeg nok sagt til dig, at du er blevet skør. Men på den her tur virkede det næsten som om, at alt kunne lade sig gøre. Og så begyndte tanken at melde sig. Hvad nu, hvis det ikke stoppede ved 2? Hvad nu, hvis vi kunne fange mere end 2 havørreder over 70 cm på en og samme dag? Hold da kæft, mand. Fisk, gutter! Oj. Fuck. Den tog langt ude, mand. Jeg skal bruge et net! Nøj, den er tung, den her. Hallo! Fisk! Fisk! Den er rigtig fin. Oj. Det er fandme en god fisk, det her. Prøv at se. Ja. Nøj. Stop med det der. Øj, den er stor. Var det igen helt over øen? Nej, det var ude over det mørke der. Og lige herinde foran. Ja. Fuck, mand. Nøj, den er stærk. Ej, nej, stop nu, mand. Ej, nej. Ej, den er stor, mand. Ja, tak! Sådan, mand! Woo! Sådan! Nøj, den er god, mand!
Det er sådan en. Du må lige se det møgdyr der, mand. Yes! Ja, mand. Sådan, mand! Den er fin. Åh. Den er høj. Den er høj. Åh. Det lyder som om, den er plus 70. Ja, det er sådan lige... Fisk, mand. Er du ved dyret? Fuck, den er stor, mand. Skal jeg lige måle det? Jamen, prøv lige... Jeg går lige væk. Så kan vi lige komme ind herovre. Det er en fisk, mand. Nøj. Dage, tusindvis af kast og rigtig mange kilometer langs kysten. Nogle fisk, man aldrig glemmer. Den helt store drømmefisk, den fandt vi måske aldrig. Men måske var det heller aldrig kun det, vi kom efter. Ja! For de største oplevelser kan ikke måles i centimeter og blanke havørreder. De findes derude, ude i naturen, i de øjeblikke, hvor tiden står stille, og i de minder, vi skaber sammen. Det er derfor, vi bliver ved med at vende tilbage. Ikke kun for fiskene, men for friheden, for eventyret og for de oplevelser, som kun naturen kan give os. Tilbage er der bare at sige tusind tak, fordi du har set med. Hvis du har nydt videoen, så håber jeg, at du vil abonnere her på kanalen. Vi ses næste gang, når der skal jages eller fiskes.